Ja. Okay, hvad kan I fortælle om situationen nu? Jamen, stadigvæk kort, så har vi et dansk F-16-fly, der er desværre havareret nede i vores sommerland. Og det giver en masse udfordringer. Vi har 3.000-4.000 gæster derinde, ca. 800 medarbejdere, og vi har adskillige til skadekommende. Så lige nu arbejder vi på højtryk for at få styr på situationen. Vi har indsat i hvert fald 100 politifolk, og der er adskillige til skadekommende, og vi skal have fuldt overblik over det. Vi har indsat alt, hvad vi har ressourcer. Jeg hørte også totalt trafikkaos nede i området. Ja, det skulle gerne snart være til at stille af, fordi vi har indsat alt, vi kan for at lukke alle indfaldsveje. Derfor vil vi også godt opfordre, vi skal ikke have nogen katastrofeturister herned til at kigge på det, fordi det vil bare blive svær situationen for alle, for redningsberedskab, politi og lægerne, så alle, der kommer til, vil være en risiko. Og desuden vil sige, at vi har udsendt en beredskabsmeddelelse, en varsling, som gælder inde i selve Bjergby. For den røgudvikling, der sker inde i sommerlandet, den slår ned igen ude i Bjergby. Den her røg er giftig, altså al røg er giftig, så alle skal gå ind og lukke døre, vinduer, slukke ventilationsanlæg, og så ellers følge med. Men hvad så med alle de folk, der er i området, fordi de var i Bonbonland, og jeg selv? Jamen altså, dem arbejder vi på at få evakueret ud nu. Igen til skadekommende skal de have styr på, men alle de bliver hjulpet ud, og så tager vi altså godt af dem, vi kan. Så derfor har vi ret travlt med at få styr på det. Ja. Så vil jeg godt spørge en koordinerende læge. Hvor mange til skadekommende er der sådan cirka? Altså, vi har ikke det helt fulde overblik i dag, men der er mange, minimum 50. Vi er på nuværende tidspunkt i gang med at behandle til skadekommende patienter 3 forskellige steder, og få dem evakueret til forskellige sygehuse i området. Skaderne, det er typisk brækket arm og ben, og også en del med forbrænding. Er der også nogen, der er omkommet i den her ulykke? Det har vi ikke noget tal på nuværende tidspunkt, det er vi også i gang med at undersøge, men vi behandler alt, hvad vi kan. Og hvor bliver folk kørt hen? De bliver kørt til Nykøbing, og de bliver kørt til Rudkøbing. De bliver fordelt afhængig af, hvad type skader de har. Og så registrerer vi selvfølgelig alt det, så de pårørende kan snart få information om, hvor deres kære er kommet hen. Men vi hører også, at det er jo total panik derinde, fordi folk løber rundt og leder efter hinanden, og folk er konfuse og sådan noget, og måske øger skaderne af det. Nej, ikke hvis du kan løbe rundt. Det er faktisk et godt tegn, men altså, vi laver nogle steder, hvor vi samler personerne, og så prøver at snakke med dem der og lige vurdere dem på det sted. Og så har vi også rekvireret, at der kommer nogle krisepsykologer og snakker med dem omkring, hvad der er sket, for det er naturligt et stort chok for dem alle sammen. Og så må jeg lige spørge indsatslederen for brandvæsenet. Det er et militærfly, det her, der er faldet ned. Har det haft bomber og den slags noget? Nej, det er jo sådan noget, det er det første, vi lige får ringet til Indsatstaktisk Kommando og høre om. Og det her, det var et fly, der var på øvelsesflyvning. Og når det er det, så har de ikke noget farligt ombord på flyet. Og det har I fået bekræftet, men det brænder altså kraftigt stadigvæk? Ja, vi har fået bekræftet, at det ikke bærer noget ammunition. Men det er rigtigt, det brænder kraftigt, og det er det, vi selvfølgelig arbejder på højtryk med at få bugt med. Men er det sådan, at der stadigvæk er folk i livsfare derinde, fordi de er i fare for at blive ramt af de her flammer? Altså, det har jeg ikke nogen melding eller oplysning om, som lige umiddelbart, men vi kan bare fortælle, at vi har alt, hvad vi har til at slukke branden her. Og hvor farlig er den røg, som folk kan blive udsat for? Jamen nu lige den her type røg, altså al røg er jo farligt, men nu lige den her type røg gør lige en ekstra høj risiko på grund af, at der er noget carbonfiber, der bliver afgivet fra det her fly. Og det er også derfor, at folk de skal altså følge den her opfordring om at blive indendøre og holde døre lukket og ventilationslukket. Men hvis man føler sig dårligt, fordi man har indholdet i den her røg, hvad skal man så gøre? Kan du svare på det? Det kan lægen måske svare. Ja, altså vi vil udsende meddelelse med det er, hvis man føler voldsomt åndedrætsbesvær, så må man godt ringe 112, men hvis det kun er lettere gene eller noget, så skal man kontakte egen læge eller vagtlæge. Men der kommer yderligere informationer også via jer.